Truckpower V12, 39 liter fordelt på 12 cylindre, ca. 2500 af de gale heste og en enkelt æsel, der skal holde styr på det hele. Tag lige alle jer fornuftige voksne mennesker. Stil ølen til side, stik fingrene i øren på ungerne, der er virkelig brøl for alle pengene her. Yeah.